Så kan jeg ikke komme rendende med sådan et par proletarer som jer. Nej, okay. Proletar? Bevares. Jeg spiser ellers masser af kød. Já fui med. Det var godt, de kom. Så de afklaret alle disse misforståelser. Jeg er bange for, at det kun er dig, der har misforstået noget. Du troede, du kunne snyde mig, men du blev klogere. Ja, det er højst beklageligt. Har de pennen? Naturligvis. Hvis de giver mig deres adresse, så får jeg min sekretær til at sende dem en grossens check. Nej, tak. Jeg nøjes med kontanter. Jamen, så mange penge har jeg da ikke. Hvad med de 30 millioner unummererede pengesedler, som du havde planlagt at investere i kinesiske våben? Ja, de penge, ja, de er sørgende eller svært. Pengene ligger i bagagerummet. I et øjeblik, så skal jeg... Den falder jeg ikke for. Hvad mener de? Tror de ikke, jeg kender det gamle træk med en gennem pistol i bagagerummet? Jo. Lad mig selv hente den. Den kan man virkelig ikke snyde. Nej, husk det. Synes du ikke, han er meget længere op det? Ja, hvad ved jeg? Jeg er bare en proletar. Tror du, der sker noget? Nej, det tager ret lang tid at tælle unummererede sedler. Jeg er jo til at finde ud af, hvad de er værd. Nej, selvfølgelig. Men jeg synes nu alligevel, at vi skal gå hen og se, om alt er i orden. Nå, ja, det må du selv om. Jeg bliver her. Hey, for fanden. Vent nu lige lidt på mig, ikke? Nå, okay, Johnny. Den fik du fikset. Nå, Hansen, så var der lige det med de penge. Den får I først, når jeg skal være Olsen ordentligt af verden. Det er klart, det var Johnny. Nej, det var aldrig det før. Hvordan fuldstændig? Skåløst. Pist væk. Jeg har en idé. Hold da kæft, de dumme svin. Hvad tillade sig? Hvad gør vi? For hende kan vi ikke til flere.
Stakkels Anker. Og her er aktier i din kæmpe